Og Frank er god i omstillingsspillet. Og der kommer de altså frem til noget her, tror jeg. Det er så tæt på. Klasse redning. Og så er det mål. Det er simpelthen det er rigtig, rigtig flot. Søren, der bringer Frank i foran. Det er smukt. David Trezeguet, det er bomberen. Jamen det er jo et hænkemål, han scorer der. Han scorer uhyggeligt mange hovedstødsmål. Ja. En af hans stærke sider. Og de bliver altså ved. De pakker sig, ikke? Og jeg synes, at det er dejligt at se så offensivt fodbold, ikke? Det er altid dejligt, men man forventer altid, at åbningskampen måske er en lille bitte smule hård. Det er det heller ikke åbningskampen, men det er trods alt en semifinale. Det var det. Og man må sige, med danske øjne er det også dejligt at se så to gode mandskaber. Ikke? Det må man da sige. Det er altid flot fodbold. Og så kommer der lidt der fra baggrunden. De kan alligevel ikke lade være nu. Helt lidt på Danmark der. Der fanger han den fint med René Henriksen, som han bruger der. Den situation. Wow. Han er jo god til at læse spillet. Ja, det vil jeg sige. Det var hans største force, vil jeg sige. Spændende at se, om han kan holde en Henri og før 3CG. Hele kampen. Det kunne han så ikke før, kan man sige. Nej, det kunne han så ikke før. Men jeg vil du have spillet sammen med nogle af dem her? Ja. Hvem er den bedste spiller på det danske landshold? Ej, det synes jeg er svært at sige. Det kan man jo ikke sige. Fordi det er jo forskellige positioner, vi alle sammen spiller, ikke? Men altså en omdrejningspunkt som Thomas Rausen er jo enormt vigtig for landsholdet. Han er jo et omdrejningspunkt og en indpisker. Og han er også vigtig. Han er svær at undvære. Det er så flot lavet det der. Men igen, der er vi heldige, Danmark er heldige, de har Thomas Sørensen på hullet. Det må man sige. Jeg synes, de presser godt i bund. De har ikke rigtig haft så mange chancer på de sidste 10 minutter. Men han kommer med nogle gode indgreb der. Men du var oppe at træne med landsholdet i Vedbæk lige før afgang til Portugal? Ja, det var jeg. Og kom du forbi for eksempel en mand som Graversen? Nej, der var offside. Nu var jeg så heldig at spille sammen med ham på samme hold, så, så det var jeg meget glad for. Så han tog ikke benene på dig? Han tog ikke benene på mig. Men han er en stærk dreng. Det ser ud som om, at Franken skal gå til pause med 1-0-føring. Det skulle de. Ja, det skulle de. Og så er der altså noget at snakke om nede i... Der må Kasper ved at få styr på troppen dernede til anden halvår starten. Ja. Men der er ikke så meget med at skifte ud eller noget. Det er lige på hårdt. Tror på de samme 11. Ja, de træner må være sikre på, at spilleren kan holde til det. Men det har været meget fair play. Det er ikke nogen kort eller noget nu. Faktisk ikke nogen frispark, tror jeg. Vi kan jo sige, at Danmark faktisk er gået igennem til semifinalen ved at faktisk være ude i straffespark i den indledende pulje. Ja, det er rigtigt. Der var noget... Der var nemlig Holland og Danmark, der stod helt lige. Ja. Og det minder... Du kan jo ikke lade være med at komme tilbage til 92. Nej, det kan du ikke. Vel? Hvor at, vi også slog Holland ud i semifinalen faktisk. Ja. Nu var det så her i kvartfinalen, men... Det er altså godt spillet ellers der. Flot. Men Søren, der styrer Frankrig der, han har rimelig godt styr på det. Han høres jo heller ikke at skabe det helt vildt nu, når han får 1-0. Han har også været rimelig suveræn i de indledende puljer. Det har han? Ja. Han har faktisk ikke haft noget i nederlag. En vundet og to uafgjorte. Det var altså nok. Se nu at sidde her i semifinalen. Men som vi var inde på før, så er det også svært at spille Danmark. Altså Søren, han har, eller Kasper, han har trods alt hårde betingelser. Helt sikkert. Det var det, vi snakkede om, at det var flot. Han havde allerede været kommet så langt. Der kommer Graversen altså ind lige og snupper den der. Fantastisk bolderuber. Ej, det er godt set. Det er så godt set, det er jo. Ej, det er godt. Det er. Fantastisk, det hedder det her. Udagtigt. Kasper. Det er helt utroligt. Så kommer han på 1-1, og det er altså hardcore gode. Nu kan det godt være, at Søren han skal op i omdrejning. Det var Dennis Rommedal. Det var Dennis Rommel. Det var faktisk Dennis Rommel, der kommer os. Ja. Han er jo lynhurtig derude på fløjen. Det er flot. Det er flot, og der er stadigvæk tid at spille igen, så... Så nu er der pres på begge to. Utrolig flot overblik for Kasper. Ja, intet andet end sejr til. Altså... Det er det. Hvad skal han sejre til? Så var det så det første gule kort til Ren Henriksen. Han plejer jo ikke at være en bise. Ikke rigtigt. Men, han måske blæve det her med årene, det ved jeg ikke. Det skal jeg ikke kunne sige. Igen er Thomas Sørensen med.